Oh. En helt utrolig duel, som bliver vundet af Jan Ove Valner, og det her er ikke opvisning. Begge spillere blev tvunget i defensiven, og Valner fik altså vendt en defensiv til offensiven, og det var noget, der viste, hvorfor Jan Ove Valner er nummer et i verden. Og sådan en duel, den taler jo simpelthen for sig selv. Den indeholder alle de svære slag, der overhovedet.